er det igen ved at være tid til MPF, Danmarks største LAN-party, og Spilministeriet har igen i år fået lov til at invitere danske YouTubere med. Ligesom sidste år vil MPF byde på konkurrencer, stand-up, cocktail crash og hyggelig gaming vil være i højsædet. Eventet finder sted mellem den 10. oktober og 12. oktober, så husk at købe billetter på MPF's hjemmeside. Spilministeriet vil igen i år rapportere fra Fredericia Messecenter og interviewe både YouTubere og firmaer, som kommer. Så følg med og abonner på Spilministeriets kanal. Vi glæder os til at møde jer alle sammen endnu en gang til det største og vildeste NPF nogensinde.